Ja, fint. Tror du når på kast inden jeg kommer ind på det? Tag kast sidst. Okay. Godt impulsskridt. Jeg kan godt lave mere forspænding, hvor den bare bliver svinget afsted. Det er mig, der kommer... Ej, Hvad er det der? Nej. Så så du lige, hvor midt det landte, ikke? Jeg så, hvor midt det landte. Der står det her. Let på højre ben. Askes reaktion er god lige om lidt. Hun er op, når han kommer Askes reaktion lige om lidt. Den er god. Ej, kom mit ikke igen? Jo, det kommer. Hvad, mand? Er det ikke så enkelt derfor, så er det bare